Hej, mit navn er Sofie, og jeg vil gerne byde dig velkommen i Lykkesko. På vores Facebook-side vil jeg opdatere dig omkring nyheder, udsalgsstart, konkurrencer og andre tiltag, så hop ind på Lykkeskos Facebook-side og tryk synes godt om. Har du et spørgsmål eller har du brug for vejledning, er du meget velkommen til at kontakte mig på livechatten eller på info@lykkesko.dk.